Kender du det? Du har travlt med lige at sætte en maskine fuld vasketøj over. Men pakken med vaskepulver er svær at åbne. Den store åbning er svær at styre og gør det umuligt at dosere rigtigt. Når du hælder pulver i sæbeskuffen, rammer du let det forkerte rum eller kommer til at spilde. Hvis du bruger for meget vaskepulver, bliver dit tøj og din vaskemaskine sur, og du forurener naturen unødigt. Nu er løsningen her. EasyTube, den lette, renlige og miljøvenlige måde at dosere vaskepulver på. EasyTube består af en stus og en vaskebold. EasyTube er bare så let at bruge. Med studsen som hulbord skærer du let hul i kartonen. Nu har du en hældetud, og du kan så let som ingenting dosere den korrekte mængde vaskepulver uden at spilde. Vaskebolden lægges direkte ind i tromlen til vasketøjet. Resultatet bliver perfekt vasket tøj hver gang. Når du er færdig, sætter du vaskebolden på plads. Nu kan der ikke længere komme fugt til sæben, og du vil aldrig mere opleve at få klumper i dit vaskepulver. Med EasyTube sparer du penge, samtidig med at du får et bedre vaskeresultat og skåner miljøet. Vaskebolden er udstyret med en måleskala, og den kan højst indeholde 110 ml koncentreret vaskepulver. På den måde er du sikker på aldrig mere at komme til at bruge for meget. Skæret er lavet af metal, så EasyTube kan holde til at blive brugt igen og igen. Med EasyTube forbliver din vaskemaskine altid ren og pæn. Vidste du i øvrigt, at vaskemidler til tøjvask er det produkt fra din husholdning, der forurener naturen allermest? At koncentreret vaskepulver er det mest miljøvenlige vaskemiddel, og at det vasker dit tøj renere end flydende vaskemiddel. EasyTube, den nye geniale og miljøvenlige måde at vaske tøj på.